Velkommen til en video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der vil jeg filme et godt gammeldags haul, som jeg har lavet et par stykker af. I'm back, by the way. I'm back in YouTube. Hvilket jeg har sagt i sådan alle videoer det sidste år, og det har jeg bare aldrig været. Men i hvert fald, så har jeg været ude og shoppe med min veninde, og jeg har også købt op ting på nettet. Og jeg tænkte, at det vil jeg vise i den her video for at flexe mine penge. Skal vi bare hoppe ind i videoen? Okay, så først så har jeg købt et par sko, og jeg har kigget på de her sko i mega lang tid, og så jeg, at de ville blive udsolgt. Og så nåede lige at få min størrelse for, så dagen blev udsolgt, og jeg vil faktisk linke til alle tingene, hvis jeg kan finde dem, nede i bio. Hedder det? Nej, det er biografi. I beskrivelsen, det I kan godt fornemme, det er langt siden jeg har filmet YouTube, kan ikke det? Det er de her sko fra Adidas, og jeg har mega længe godt ville have på Adidas sko. Adidas Superstar blev for eksempel rigtig populær her i år på et tidspunkt, ligesom det var i 2016. I år har jeg godt vil have endnu en par, fordi jeg synes, der er rigtig mange, der har været rigtig fede. Så faldt jeg over de her, og jeg super længe synes, at Adidas Forum model er mega fed. Så der fandt jeg de her på Zalando. Jeg mener faktisk, de er helt udsolgt, men jeg vil prøve at linke til dem. De ser bare sådan her ud, og jeg har bestilt dem i den lyseblå farve. Som jeg bare synes er mega fed, og lige præcis den her sko, ja, jeg har haft på, så den er rigtig lækker. Lige den her sko er lavet af genbrugsmaterialer og sådan noget, og det er ikke rigtigt, fordi jeg går op i mine ting og lavet genbrugsmaterialer. Men jeg synes bare, at skoen var fed. Der gik faktisk noget tid, før jeg fandt ud af, at det var lavet genbrugsmaterialer. Så der er sådan nogle der skriftting rundt omkring på skoen, hvor der står sådan noget med save the world og alt sådan noget. Det er overhovedet ikke, der står. Men jeg synes bare, at det er nogle fede detaljer. Jeg synes bare, at det er en super, super fed sko. Så dem er jeg mega glad for. Jeg elsker den her velcro detalje. Den sidste ting, jeg lige har købt på nettet, som jeg vil vise, det er et lys fra Bath & Body Works. Og det har taget mig 10 måneder at finde det her lys på en europæisk hjemmeside. Og jeg havde faktisk aldrig duftet til det, før jeg bestilte det. Men det er det her Bath & Body Works lys. White Barn Mahogany Teak with High Intensity. Og det er jo fordi, at Bath & Body Works... De fleste ting, eller i hvert fald de lys, jeg godt vil have derinde fra, kan du kun købe ikke europæiske hjemmesider. Og jeg betaler ikke 250 kroner ekstra for 12. Ikke noget lys i forvejen koster 200 kroner. Ja, det dufter af mandparfume. Ikke jeg klager, jeg kan godt lide duftende mandparfume. Jeg synes, det dufter super godt, for det dufter mandparfume, og jeg elsker mandparfume. Så det, Jeg ved ikke, hvad det er, jeg fyrer af, så hvis den her video bliver umulig at redigere. Jeg synes bare, det er super pænt bare generelt at have sådan det fremme, så jeg er mega glad for det. Gør så var jeg som sagt ude med veninden her den anden dag. Det første jeg købte det på øring, og det er dem, jeg har i nu. Jeg vil lige tage dem ud. Og de er fra By Biel. Jeg ved ikke rigtig, hvad de hedder, eller hvad kollektionen hedder, eller noget. Jeg så dem bare, så de var flotte. Jeg bruger sølvsmykker, som I kan se. Og de har sådan nogle rigtig fine detaljer her rundt om den her ring. Og så elsker jeg de her ferskvandsperler, må det være, tror jeg det er. Som sidder for enden. Af snorene. Dem er jeg sindssygt glad for, og fordi der var nogen, der var kommet til at bytte rundt på prisskiltene, så de kostede faktisk 100 kroner mere, end jeg troede, de gjorde. Så fik jeg 20% på, og hende der dame i butikken var mega sød, så skud ud til hende, der arbejder i By Biel magasin, som gav mig 20% på øringen. Love you. Så var vi i New Yorker, hvor jeg fandt en trøje, og den er faktisk rigtig cute på, og jeg tror ikke, jeg laver try-on haul, måske gør jeg, fordi jeg ligner en idiot, når jeg pose med mit tøj. Den ser sådan her ud. Den har sådan nogle lidt puffermagtige, men ikke så meget. Og så er det sådan noget gennemsigtigt stof. Og den er, jeg synes, den er mega sød. Jeg elsker, hvis du både kan bruge den bare til sådan hverdagsbrug, men du kan også bruge den, hvis du skal et eller andet fint. Jeg synes bare, den er rigtig nice. Og så koster den jo kun 75 kroner. Den er jeg ret glad for. Den synes jeg er mega pæn. Og jeg synes, den er endnu pænere på. Nå ja, jeg købte faktisk også en hækasse i magasin. Men den står der allerede inde i, så... Og ja, I'm one of those girls. Det er min første hækasse. Jeg har sådan... Jeg har ikke ville købe dem, men det skete, så... Så har jeg også købt et net, og jeg vil faktisk ret godt have et net her, til når jeg starter på gymnasiet, fordi der starter jeg om 4 dage, og jeg er ikke klar. Yes, jeg havde kigget på nogle net, og så fandt jeg det her fra Mads Nørgaard. Basic bitch, I know. Som jeg synes er mega fedt. Det er bare sådan hvidt med grønne striber. Og der stod, at det kostede 200 kroner at skulle op til kassen, og så kostede det fandme kun 80. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været gladere i hele mit liv. Og jeg har aldrig været nettype, men jeg har altid været sådan, hvorfor ville du have den net? Det var mega irriterende. But here I am, I guess. Så har jeg købt en klemme. Jeg købte faktisk 2 klemmer. Den her, den er fra... Only...
jeg aner faktisk ikke, hvor den her fra. Mega cute. Bare en lille klemmer. Så er der sådan nogle glimmer og sådan nogle blomster på. Mega penge, jeg elsker den her. Så fandt jeg den her i magasin, som jeg er mega glad for. Som er sådan blå marble-agtig med en eller anden farve, jeg ikke ved, hvad er. Jeg synes, den her er fucking flot. Jeg føler, det virker som mest basic bitch i verden. Klemmer, hagekasse med snørgrunet. Ad. En af de typer, jeg ikke kan lide. Ej, jeg har ikke noget med, for den er basic. Jeg er selv basic, så jeg skal ikke sige noget. Jeg tror, den gruppe ikke bare rundt til alt. Det sidste, åbenbart, jeg har købt. Jeg prøvede sådan en samme model og sådan bare nogle andre farver. Rigtig lang tid sådan, fortrød så meget, jeg ikke havde købt den. Så nu har jeg købt den, og den er, jeg synes, den er meget pænere på. Kan man se? Jeg ved ikke, hvornår jeg skal bruge den, fordi vi er sådan snart efterår, at det er koldt, og den her er sådan mere kort. Det er en kjole, den buksedræk, hvad snakker jeg om? Jeg ved ikke, om jeg har købt den. Jo, men det synes jeg sådan lidt. Okay, ved I hvad? Jeg gør det bare. Ja, jeg er en fucking gammel nørd. Et her er det, okay? Er I klar? Er I klar? Jeg hader mig selv for det her. Ja, jeg har købt Hermione Granger's Time Turner fra Harry Potter, fordi I'm a bad bitch, og jeg kan... Og jeg kan, fordi jeg har mange penge. Ej. This is what it looks like. Cute. We like it. We like it a lot. Det var alt for det her haul. Jeg håber, at I kunne lide det. Og som I kan se, I am back at YouTube. Hvad regner jeg, hvorfor nu starter på gym? Jeg ved ikke lige, hvordan det kommer til at blive, så vi må lige se. Men jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne give den et like, en subscribe og kommentar. Og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Hej. My happy little pill.